Så så. Den lidt skal. Det er faktisk, at man kan lave den. Jeg troede også på stykker nu. Nej. Hvordan gør den? Den lidt skal. Det er lidt den her. Sådan der. Godt. Hvem er det der fødselsdag? Det er Sofie. Det er så fødselsdag i dag, ikke også? Det er mig. Nej. Hvor gammel bliver Sofia? 3 år. Nej. Og far har fødselsdag på tirsdag. Nej. Så er far fødselsdag. Hurra. Ja, kan du synge sådan? Hurra. Jeg tror, toget er for tung. Skal du må skubbe bagpå også? Lige holde bagpå også med den anden hånd. Sådan der, ja. Sådan der, ja. Og så kører stille og roligt. Det var flot, skært. Stille og roligt. Han tabte noget af toget. Sådan der. Og så kører den helt over først, skært. Sådan. Eller den. Bare lidt på. Sådan der. Skal vi køre den tunnelen? Du gør det. Hvad siger du? Må jeg ikke sidde på stolen? Nej. Sovle. Kan du sige farvel til kameraet, Skærm? Ja. Kan du sige farvel til kameraet? Kan du lige sige farvel?